Ja, så står vi her i Janusbygningen, hvor vi lige har haft KS-fanisering. Og jeg står her med Anne-Margrethe. Og Anne-Margrethe, hvad har KS 2016 været for en KS? Det har været en anderledes KS, fordi der har været en meget, meget stram censurering. Det vil sige, at der er ikke så mange værker med, som der var for eksempel sidste år, hvor vi havde over 200 værker og mere end 100 kunstnere repræsenteret. Denne gang er det også en anderledes udstilling på den måde, at kuratorerne har prøvet ligesom at give en lille bitte smule af et internationalt strejf. Vi er vant til, at vi stiller vores fine skulpturer og lignende op på hvide podier, men de sagde, at vi vil gerne have jeres gamle borde. Har I ikke nogen gamle malerborde og sådan noget? Så vi var faktisk på depot for at lede efter gamle ting til udstillingen, som vi kunne stille de fine, flotte skulpturer på. Det er noget, der har været anderledes denne gang, men ellers er det jo... KS er jo som KS er. Så det vil sige meget rustikt? Jeg vil sige, den er rimelig rustik udstillingen dengang. Ja, det synes jeg, den er. Så kunne jeg høre, at der er nogle forandringer til næste år. Kan lige fortælle lidt om det? Jo, det der sker til næste år, det er, at vi vil flytte udstillingens start en måned frem. Og det vil vi ud fra, at vi vil gerne give befolkningen her omkring også en mulighed for at se KS. Fordi som det er nu, så lægger vi den jo lige midt i, hvor folk er taget afsted på ferie. Slutter den, inden de er kommet tilbage. På den her måde, så når vi starter i slutningen af maj, så har vi hele juni måned, hvor folk som regel er hjemme. Yes. Så, men jeg synes i hvert fald, at det var en rigtig god KS-åbning, og du gjorde det godt igen. Og tak for den her gang. I lige måde.